Vil du have almindelig vand? Ja, tak. Så tak. Fordi... Ja, det er nok at se til her i hvert fald. Og jeg nyder at være her. Og så jeg har hørt fra Ole, at det var rigtig varm her. Ja. Jamen, vi har også haft god varme. Ja. Ja, det er rigtig. 31, 32, vi har det, men ja. Så i, yes. I maden, ikke? Ja. Det er ikke det samme, ikke? Nej. Det er munter her. Det her, det er solbærsalvie og ananassalvie og mynte og citronmelis. Hvor skal du putte den slags her? Citrontimian, almindelig timian, og her har jeg rosmarin, persille. Det er rosmarin, det er stærkt. Men det der, der er ved at komme lidt knopper på, og sådan, men det er ikke ret meget, men jo, der. Sådan lidt. Den her, den er bare helt vild med. Det er den, jeg skal have nogle stiklinger af, og så skal jeg have den til at gro, så jeg kan lave sådan et lysthus med bare sådan et tag her, sådan en grønt løv. Det er bare så flot. Det er flot faktisk. Så jeg går så lige og knopper lidt her. Man kan planke. Ja, det er det faktisk. Den der har en... Nej, det er ikke rød. Bunderose eller silkepioner. Det kunne da være rigtig flot, hvis de kom her. Ja. Alnus baedi. Og hvad er nu alnus? Det er bøg. Så det er et specielt bøgetræ. Det er det. Det er jo et stykke tapet. Ja, ligesom
det er rigtig flot. Det er tapet. Det er tapet. Man kan da bruge det til noget dekoration af en eller anden art. Man kan jo godt bruge det til noget dekoration af en eller anden slags. Thank you.